Man kan jo ikke sige, at jeg skal have tre gange oksekød på. Så får man tre skiver på. I kan bare finde nogle forskellige slags svin. Nej, det må man ikke. Så stor en målgruppe har vi. Nej. Næsten igennem, jo. Næsten igennem. Jeg har aldrig drukket for meget vand. Jeg kan ikke tåle vandet. Nej, det er rigtigt. Oh. Du ryster ikke lige så meget, som mange andre har gjort. Du kan nok ryste helt i fingrene og hænderne. Sådan, Johan. Nu har jeg fået respekten. Nu er respekten der. Nej, jeg skal også sige det. Ja, respekten ryger, altså, hvis du kan stoppe, så er det sagt. Men hvis tiden går, så er det noget andet. Ja, ja. Men du skal underholde os imens, det er ikke noget, at bare sidde og lade tiden løbe. Der er gået 34 minutter. Der er stadig 25-26 minutter endnu. Jamen, det er du ikke. Jeg kan ikke få mig selv til at tykke. Det er du ikke den første, der siger. Nu har vi haft mange af. Du siger bare kodeordet, så... Det er lige synes, det er for os. Ja, respekten skal lige i hus. Tykker du stadig på den samme slags? Ja. Men man kan heller ikke gemme det, fordi... Men det skulle bare rette af. Jeg tror, det er sådan en lille bit.